Det er altså først startet nu. Hej, jeg lytter gerne fanpost. Men det er rigtigt, der er kommet fanpost med Sofia. Hvorfor er du så våd under hagen? Det ved jeg ikke. Du må da vide, hvorfor du er så våd, skat, lige pludselig. Har du savlet? Hvad har du gjort, sig det? Hvad, Sofia? Ja. Nå. Okay. Ej, nu kommer den der, ved du, jeg har lige været ude og gå 5 kilometer, og den store lastbil, ikke, som fejer veje, den puste alt, fejer lige alt støvet op i hovedet på mig. Jeg kan læse. Du må godt læse, og jeg skal lige fortælle, at det er fra en sød pige, som har været forbi vores hus, Mette. Det er en sød pige, som har været ude og lægge ud foran vores dør, så... Og nu må jeg høre, hvem det er. Ja. Til Mette fra Sofie. Til alle fra Sofie. Til Sofia fra Sofie. Er det fra Sofie? Og det er okay. Til dig. Ja. Og det er til alle sammen. Nå, hvad er hun sød. Sofie hedder hun. Tak, Sofie. Nå, hun hedder næsten det samme som dig, Sofia. Ja, jeg hedder bare Sofie. Bare med et æg, det synes jeg, hun har et æg. Er det rigtigt? Hun har lagt ud foran vores dør, ikke? Ja. Og noget var også i postkassen, tror jeg. Det er nogle... Ej, hvad er det, du har fået? Wow! Kort. Nej, det er sådan et puslespil. Ja, nå? Ej, hvad er det flot. Nu er der en tegning. Ej, er der også en tegning i din, Malle? Skal jeg lige se tegningen? Der er også en tegning i min. Så må vi da lige se tegningen, ja, Sofia laver. Ja, du må hellere få alle kortene op. Jeg læser lige Sofias. Hører du efter, Sofia? Okay. Hej, Sofia. Du er sød og en god lille søster fra Sofie. Ja. Se, så hun tager en hjerter til dig. Du læser dit. Du kan nemlig læse selv. Det er noget om mig. Ja. Du skal læse. Der står, Amalie har flotte øjne. Hun er sød, tak. Hun er pæn, hun er sej, fra Sofie. Ja, og så er der en til fra Sofie, og det var til os alle sammen. Tror jeg skal lægge det på bordet, det falder ud, hvis vi lægger det på bordet. Så kan jeg vise, hvad det er. Ej, det var da sødt af Sofie. Legetøj. Jeg har fået en vær. Wow. Der var en, der klikker. Hvad er det så? Jeg fik en frø. Nå, hvad er hun sød. Jeg ved ikke, om det er det. Jeg har alle dem her. Men det her til dig. Men kan I ikke lægge det her på bordet, så vi kan se, hvad jeg får? Hvad vi får alle sammen? Kan vi se, vi deler af? Her står der til Sofia og Malle på bogen. Ej, jeg tror, jeg skal åbne måske der. Eller er det bare, hvor der står det? Nej, det er hvad det sådan. Skal jeg bare dreje noget af, eller hvad? Jeg tror ikke, der er noget i. Nå, der står bare til Sofia og Malle. Jeg tror bare, det pakker sig lidt smart til. Hvad er det en sød bog? Er det ikke trolls på bogen? Jo, men man skal bruge en nøgle. Måske har hun lagt den her ned. Men vi lægger alle tingene her. Hvad er det sødt af Sofie? Jeg har ret, man skal bruge en nøgle. En lille nøgle. Jo, nu skal vi lige bruge dem. Jeg tror altså godt, man kan nå dem der. Jeg prøver at se. Må jeg låne dig? Så kan det være, at nøglen ligger i kuverten. Har I hældt det hele ud af kuverten? Jeg kan ikke åbne. Har I set i den anden kuvert, der ligger der? Har I prøvet at løfte numsen af papiret, om der ligger noget? Der er ikke noget. Nå, men så prøv at låne. Måske er den nede i kuverten. Hvad for en kuvert? Ja, hun har da lagt den i kuverten. Var du klog, Malle? Har hun? Ja, det har hun da. Ja, der stod Malle og Fia på. Se, der er nøglen. Vi fandt nøglen. Der var meget sat. Og der var meget, der fandt. Ja, så kan du låse trollsbogen op. Hvor er hun sød, kan jeg sige tak til Sofie. Tak til Sofie. Så skal jeg med lige prøve at åbne bogen. Det er bare ærgerligt. Hvis du giver mig alt papir, Sofia, så kan jeg mere se, hvad du fik derovre. Der ligger nemlig noget orange legetøj. Ja. Er der mere, der ligger derovre? Mm-mm. Så giv mig papiret. Alt papiret. Jeg gemmer brevene. Vi gemmer brevene. Ej, er der et til brev? Det skal vi da lige læse.
Der står til Sofia fra Sofie. Prøv at se, hvor hun har tegnet til dig. Sofia? Det er sødt, ikke? Tak. Og så ser vi lige, hvad der står her. Nej, er der mere? Der er jo mange tegninger. Ja. Du kan læse den, Malle. Du har lavet så mange ting, Sofie, til os. Nej, til Amalie fra Sofie. Kan du se, hvor hun har tegnet, Amalie? Ej. Er hun ikke sød? Tusind tak. Ja, også. Jeg læser det. Jeg starter lige med den her. Hej alle sammen. I er nogle gode YouTubere, og jeg elsker den måde, du filmer på fra Sofie. Tusind tak, Sofie. Det lærer du. Hej alle sammen. Jeg ser jeres videoer hver dag fra Sofie. Kan I lave en video med kun Carla, tror jeg, der står. Det kan da godt være, vi laver en med kun Carla. Men du skal da tak, Sofie. Fordi du skal da også. Ja, men jeg tror bare, hun mener med ikke så mange andre ting. Nå, hvor I ikke er med, måske? Ja. Jeg ved det ikke. Til Sofie. Sofia fra Sofie. Ej, tak, Sofie, for alle de ting. Og kort og legetøj. Og alle de søde ord. Tusind tak, Sofie. Og hvis jeg virker lidt svedig, Sofie, så er det altså, fordi jeg lige er ude at gå 5 kilometer. Og til jer alle sammen. Så det var lidt hårdt, men nu er jeg hjemme igen, og jeg må kun spise sunde ting lige for tiden. Jeg så... gider ikke at åbne. Nå? Du, det er nøglen, den kan prøve. Skal jeg prøve? Det er godt nok en sød lille trollsbog. Jeg prøver lige at se, om jeg kan. Hvad skal I lave med kortene? Vi skal samle dem. Nå, hvor spændende. Så bliver det et puslespil. Jeg samler dem. Åh, ja. Prøv at så lige at se, om jeg kan stikke nøglen ned i bogen. Prøv at lige at se, om jeg kan. Åh, det er lidt svært. Prøv at så lige med den anden nøgle. Her er Carla. Nå, hold hende lige under numsen også, skat. Jeg tror, hun er lidt træt. Så det. Må se, hvor mange jeg samlede. Jeg samlede to. Nå, men jeg prøver lige om det. Jeg skal altså lige prøve dem på. Mor, der hænger en pølse ud af Karls nums. Åh, hvor klamt. Det må vi lige fjerne. Lige om lidt. Jeg tror, at du er ved for far til at kigge på den. Sofia, vil du prøve? Jeg synes, det er svært at åbne den. Det kan være, at far kan hjælpe os. Ej, du skal finde ud af, hvad for nogen, der passer sammen. Se, jeg samlede ham her. Det er meget sjovt. Den her. Ja, det kan jeg godt se. Så. Er det sødt. Så. Ej, hvor fint. Skal jeg lige have resten af papiret over, Amalie og Sofia, hvis I giver mig de kuverter, der ligger i sofaen? Den her bare en. Dem, der er samlet i forvejen. Amalie, vil du lige være sød og give mig de to kuverter over i sofaen over ved Sofia? Tak. Nej, vi får far til at hjælpe os. Okay? Og så kan du også samle dit, er det sådan puslespilskort? Ja. Okay? Og var det sødt af Sofie at komme forbi med det. Det var altså virkelig sødt af Sofie. Hej Carla. Hvad? Kan du også sige, at det var sødt af Sofie? At tænke på os? Det var sødt. Ja, det var det. Det var faktisk til Carla, jeg sagde det, men det er okay. Nå, men kan I sige hej hej til Sofie? Hej hej, tak for det, som man tager til Sofie. Og hej hej til alle andre, ja. Og tak fordi, som jeg tak til Sofie for fanpost. Hej hej. Hej hej.